Dans er nu en del af skole-OL. Dans er for alle. Det er sjovt, sejt, og man behøver ikke at være perfekt. Jeres klasse deles op i hold af 2-4 elever. I skal lave jeres egen dans på 30-60 sekunder. I kan få hjælp til dansen gennem mobilappen og Django Dance Creator. I vælger selv musik. Holdene danser og får blandt andet point for kreativitet, samarbejde, akrobatik, overraskelser og heppekort. I får point fra 1-3 i 12 forskellige kategorier. I kan altså maksimalt få 36 point, og I kan ikke miste point. Hver klasse får point efter, hvilke pladser klassens hold kommer på. Klassen med flest point vinder. Skal din klasse være med i Skole-OL Dans, så læs mere på skoleol.dk.